Henrik Thyssen, som finder Akker igen. Akker kommer til baglinjen. Det bliver spids for Nikolaj Akker. Den lever endnu. Og det gør den også med et mål til Brøndby. Sæt ind. Jens Larsen. Og vi tager igen. Det er godt drejet ind der. Reducering, så har de scoret inden for det sidste kvarter i to. Dumic er selvfølgelig kommet ind, og det er en styrkelse i den del af spillet. Det ser vi også her, hvor Brøndby kommer op til reducering, og det er Martin Albrechtsen, det er midterforsvarerne, der leverer scoringerne her. De nok snitter videre. Og Albrechtsen! 2-2! Så er der altså to midterforsvarer, der har scoret to gange hver den her. Den gjorde Albrechtsen der her, og pøsser den fremad imod. Og Kinok, det vil være et sensationelt comeback af Brøndby, det kommer der! Kinok, enkelt og effektivt, og det er sådan nogle mål, man kan redde tilværelsen i Superligaen på. Risa Domisi, der har taget turen, og modsat får taget hjørnesparket, og den er giftig den der, og de får ikke sparket væk, og den ligger også ind i nettet. Simon McKinnock, Christoffersen bringer. Her er det Mikkel Thyssen, der virkelig slider i det. Brøndbys kaptajn, det er godt lavet. Simonovski vipper den ind foran imod. Simon McKinnock 2-0. Til Brøndby, den skal han selvfølgelig ikke have, det er. Og bold der til Sohore, Sohore med afslutning, og så piver han den ind ved den forreste stolpe og gør det, som han er rigtig, rigtig. Domisi igen får ny mulighed, svører den over bagved. Steffen Rasmussen, stolpe der er med. Der er mål til Brøndby. Spørgsmålet er, om der er nogen, der når at rende den på vejen, eller om det bliver Durmisi, som bliver noteret Steffen Rasmussen. Vel. Så hårdt. Ej, det er godt spillet. P.A. Åh, det var flot. Stor ære til Kenneth Sohore ved det mål her. Han har disket op med det ene og det andet og det tredje. Selvfølgelig også super spark ind af lille sydafrikanske Lebogang P.A. Men var det kæmpe overblik af 19-årige Sohore. Bedre. Jose forsøger at komme med modsat. Så kan han klippe til den med venstrebenet. Det er godt spark, og den sidder der, hvor er det fremragende af Thomas Kallenberg. Kan som sådan fremragende sparket ind af Kallenberg. Store problemer for Dumic med at travle det der op. Nunez i dybden mod Julesa, det er en god bold for Nunez. Julesa er brager den op til 2-1 til Brøndby. Det er et helt fantastisk mål. Vippet fra Nunez, halvflugteren fra Julesa. Julesa bliver sendt afsted. Lopez. Og Jønsson skaber problemer for Steffen Rasmussen, og Pukki udnytter en kæmpe brøler i AGF's defensiv. Så lugter det pludselig af første division for AGF efter en blændende første halvleg. Sejler det sammen for klubben. Magnus Eriksson, kæmpe mulighed her. Christian Greco kommer godt med. Greco, og det bliver kørt ind i nettet selv af Jens Jønsson. Men er svær at vurdere selvfølgelig bolden fra ham, men et boldtab, som fører til den her mulighed for Pukki. Kallenberg har lidt plads at arbejde på her, også i forhold til at aflevere til Pukki. Oh! Jeg tror lige, den bliver rettet af undervejs, og Brøndby får udlignet til 1-1. Jeg tror lige akkurat, den rammer Vilcek på. Nu støtter løbet her fra Kallenberg. Det er Almander. Oh! Det kan godt give mål på stolpen. Og efterfølgende Vilcek med sit andet mål i den her kamp. Elmander endnu en gang i en afgørende rolle, men det er rigtig center forårsspil, vi ser fra Vilcek. Mærke sparker Piri, retur fra Steffen Rasmussen, lige ud i støvlerne på Vilcek. Et klassisk Vilcek-mål. Overlader til Julesager, Mukhtar, det er de små. Spiller i godt samarbejde, Julesager, det er smart. God redning af Steffen Rasmussen, det er ikke overstået, så er der mål. Den er vinket inde, 2-0 til Brøndby. Den bliver mast ind over stregen, men det er så delikat småspil. Medtagning af tyskeren.
Hani Mukhtar lægger til rette for Julesager, der drejer. Og drejer fantastisk op i hjørnet. Det her mål vil stå som et af de flotteste. Hold. I hvert fald i den fase af turneringen her. Der er mennesker i Aarhus. Det er Demi Gult, der har festen. Mukhtar boldrer sig. Mukhtar! Nej. Altså. Så er han også stemplet ind på den front i dansk. Her står han over for Steffen Rasmussen og scorer meget, meget sikkert 5-0 til Brøndby, og Pukki tangerer Ebbe Sands gamle rekord tilbage fra november 97. Det er Robert, flot arbejde. Julesager, Johan Larsson. Julesager bliver rettet af. Der er mål igen. 0-6. 0-6. Uff, Pukki kommer her. Ja, muligheden kommer til 7, og den bliver også sparket i nettet. Ikke offside. 7-0. Julesager for tredje gang i opgøret her. Nej, det har set lidt anderledes ud over med Johan Larsson. Mukhtar alene fri igen. Han fejlvurderer den fuldstændig. Jovanovic 1-0 til Brøndby ud af ingenting. Men vi har jo snakket om det nogle gange. Han må ikke få den plads, som han får. Venstre, men han vil have trækket over til højre. Det ved de ikke efterne. Tibling får den af Halimi. Tibling! Det er mål af Simon Tibling. Ser over i den side til venstre for skabt en overtal, for lagt bolden til rette på det lidt hoppende underlag, og lægger den så op i fjerneste krog. Til Nørgaard. Pukki lægger den baglæns til Halimi. 2-0 til Brøndby. Det ligner ikke det helt store, men det er igen en glimrende Brøndby-scoring, hvor de har en fornemmelse for, hvor de befinder sig. Det er AGF, ikke? Altså. Også en delikat aflevering af Tobias Sanne. Den skal ikke have så meget for meget. Her var det Vilcek, som får udlignet. Der er gået et minut, inden han scorer for 7. gang. Og ja, hvem ellers end Kamil Vild. Tibling kommer ind igen. Mukhtar lægger den til rette for Jolm, og så bliver det 2-2. Det er enten Kamil Vilcek eller Uffe Bæk. Ja, jeg tror, det er Uffe Bæk. Kajsa. Mukhtar, Dominik Kajsa. Dejligt! Fantastisk afslutning. Intet mindre. En Dominik Kajser, som må have ventet på det her, siden han skrev under. Det vil være en formsag for Brøndby-angriberen. Det er det. Vi er stolte. Så er det trods alt ham, der også kan noget for op på dødbolden på standarder. Der, hvor de er ved at bryde igennem. Hinderen godt på tværs her. Og der kommer reduceringen. Vilcek bringer nyt håb i Brøndby-lejren med den der. Godt spillet ud af Lindstrøm, der finder Lasse Wien. Wien på tværs, Lindstrøm 1-0! Brøndby tager pippet for AGF og flår sølvmedalje i drømmen af halsen. Der kommer ind! Nærmest ude fra hjørnesparket derude, for de udlignede Brøndby. God bold i dybden, og der er ikke noget flag på. Hedlund, Urker med. Hedlund til Urker, så står der 1-1! Ikke noget! Tony, be ready! Maxø overfor Grabara. Og den sætter han sikkert ind. Andreas Maxø 1-1 på Brøndby Stadion. Patrick Mortensen bliver taget ud om lidt. Og Alexander Amnitsbøl skal ind. Her foran den så Slimane. Fin bold til Jesper Lindstrøm, og det er en glimrende afslutning af den unge Brøndby-spiller, der finder de hinanden. Slimane og den vigtige Jesper Lind. Ramdrup med godt pres. Og så mulighed her til Hedlund, helt blank Hedlund til Michael Ure. Han bringer Brøndby foran med 1-0 efter 4 minutter. Drømmestart for Brøndby. Og så bliver de altså straffet af AGF. Ja, der bliver de straffet. Men stor ros til Hedlund, det fandt. Der spiller han central midt, ja. Og gjorde det rigtig godt i den kamp. Og så kæmpe fejl her, mulighed til Michael Ure, den lægger han i kassen.